når jeg kan se, der er godt plads, hvor du kan fyre den af. Han skal ud og køre. Hjem igen, ikke? Så det ved jeg ikke. Undskyld. Han kommer hvorfra? Han kommer på Vesterside, gør han ikke? Han kommer ind. Det sidder han. Så det er god. Du køber 170 lige nu. Fuck, det er svært at filme, man, når vi hopper så meget. Nu ved det godt. Ja, det Kommer der. Nu. jeg følger efter ham. Zoom alt, hvad jeg kan. Vi kører 200 der. Vi kører 200. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved godt, vi kører 200. Og han er med 300 et eller andet. Han er bare væk. Han er væk. 202. Han når nødt til ikke at filme ham, mand, så det kommer han. Hvor er han henne? Ja, det er klart. Kvitter. På baghjul. Det er fandme vildt. Jeg kan godt se, at han har benzin i blodet. Baghjul. Det lyder meget godt, den gør.